Sammen er min medværtinde også i aften. Hun er, udover at være medværtinde, også skuespiller, danser, tv-vært og model. Vi lærte hende at kende som Mercedes i tv-serien 2900 Happiness, og i flere år var hun hele Danmarks værtinde i Vild med Dans. Og i dag laver hun det store datingshow på Kanal 5, men vi alle sammen husker hende nok allerbedst herfra. Who will be the face of the new Arla Mini Strawberry? Camilla or Cultisab? Den nye Arla Mini Jordbær er Camilla! Christiane Schaumburg Møller. Hvor har I fundet det henne? O'Connor. Hvor har I fundet det henne? Jamen det er sgu da, når man er med i en reklame på nettet. Altså det er jo nettet hedder. Det hedder nettet, Christiane. Det er det, Den hedder. ligger ikke på nettet. Ligger den ikke på nettet? Nej. Der stod simpelthen Mini Arla Jordbær. Det var der, det liv peakede. Ja. Det er ikke noget, du skal være flov over. Men det var det, du var. Du hed jo så Camilla, kan jeg forstå. Og det var ikke for at ydmyge dig. Det var det jo også lidt. Nej, det var selvfølgelig var det ikke det, Christiane. Men, Jeg er stolt af den. Ja, men det, der er ingen grund til at være andet. Når man siger ja sådan noget. Altså, det er Når man muligt. skaber, må man sige det. Præcis. Og det er muligt, de sagde, man kender du godt selv, at manden sagde til at billederne, det er kun til det ungarske marked. Og pludselig så ens venner læser det samme magasin, ikke? Ja, præcis. Men du blev altså Arla Jordbær. Var det også den rolle, du var castet til? Arla Jordbær, ja, selvom jeg ikke overhovedet var rødhåret. Men så blev jeg farvet rødhåret. Og det med lovning på, at det gik ud igen bagefter, og det gjorde det ikke. Og så skulle jeg have, jeg ved ikke hvor mange afblejningskurer, og så fik jeg orange hår, og jeg var igennem en stor hårkrise. Hvilke roller har hun født i det her efterfølgende? Det mindes jeg simpelthen ikke. Det var ikke det, der gav dig. Men Christiane, prøv at, hvis der var en, der skal være Mini Arla Jordbær, så er det simpelthen bare lige præcis. Og Christiane, du har været